Darling, you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, sker der mennesker ved en normal? Vi siger lige med. Hvad så der, alle mennesker? Ja, mig og Magnus, vi er på vej ind for at købe os en kanin, ja. I Plantorama. Skud ud til Malte. Fordi han er bare min homie. Han er min homeboy. Og skud ud til Martin og Tristan. Det er for helvede, mand. Hun stiger på mig. What? Dyrene, de ligger hernede. Og så til højre, og så hele vejen ned. Så kunne jeg godt tænke mig at kigge på de der fugle der. Du ved, de der mega fede fugle, der snakker. Og så siger de... Åh, prøv at se, det der kran, der ikke bliver bedre her. Og på værelse? Ja. Og så have sådan sin Playstation sådan herinde. Og så til, nej. Jeg tror faktisk, det skal have sådan noget på dig. Sådan noget der. Prøv at se den der. What up with your boy? What up with your bitch? Nå. Hvad er det for en? Prøv at røre med den. En chinchilla? Prøv at røre med den. Nej. Bonkrisa. Det er sygt, du vil se. Prøv at stømme det med en. Hvad sker der lige herinde? Jeg ser en muskler. Tag selv. Går bare herinde i Plantorama og chiller. Det er vores daglig basis. Så kigger på usynlig fisk. Der er usynlig fisk herinde. Wow, prøv at se hvor stor den er. Holy shit. Åh, prøv at se farven på dit. Oh shit. We out here in Sport Outlet Randers for at se på kaniner. Se om vi kan købe kanines fød på dås. Vi er ude derfor. Nu skal vi hen til en elefant. Darling, you send me. I know. This struggle is real. Darling, send me. I know. Nu er jeg så inde i Little, fordi vi skal have noget foder. Boy, you've been dropping them candies. Jeg vil lige komme for Little. Stå lige og nyder. En donut her. Hvad nyder du? Jeg ved han ikke. Men... Men vi ses. Darling, you